Som sagt, velkommen til dagens online-debat. Mit navn det er Fatma Shura. Jeg er projektleder i DEO, og jeg vil i dag moderere debatten. Som titlen indikerer, så skal vi i dag debattere om EU tør regulere kunstig intelligens, hvor vi kigger nærmere på, om EU kan regulere AI, altså artificial intelligence, eller om forsøget får udviklingen til at flytte ud af Europa. Kunstig intelligens kan bruges til overvågning, profilering og markedsføring, men det kan også sagsbehandle og træffe beslutninger om regulering af den digitale virkelighed er en af Europakommissionens hovedprioriteter. Som en del af sin digitale strategi, så ønsker EU at regulere kunstig intelligens, AI, for at sikre bedre vilkår for udvikling og bedre sikkerhed ved brug af den nye teknologi. Kunstig intelligens har, som mange af jer ved, udviklet sig med stormskridt de seneste par år, og set fra Bruxelles er der mange positive perspektiver og muligheder. Men den nye generation af chatbots og AI udgør også en alvorlig risiko, fordi at de for eksempel kan bruges til at træffe beslutninger helt uden menneskelig indblanding. Og her prøver EU så at gå en balancegang, hvor man ikke stiller sig i vejen for en positiv udvikling, men heller ikke blindt lader den tromle hen over borgerrettigheder og menneskerettigheder. Det er heldigvis ikke mig, der skal gøre os klogere på det. Det har vi Christel Schaldemose med i dag, som hun vil hjælpe os med at sætte fokus på, hvordan EU forestiller sig at regulere kunstig intelligens. Christel Schaldemose er valgt til Europaparlamentet for Socialdemokratiet, og hun er gruppeformand for de danske socialdemokrater i parlamentet. Hun er en af de ledende ordfører for parlamentet i arbejdet med en ambitiøs lovgivningspakke, og nu skal jeg igennem dem alle sammen for det digitale område. Den nye regulering omfatter en konkurrencelov, der går under navnet Digital Market Act, DMA, en lov om kunstig intelligens, som kaldes Artificial Intelligence Act, AIA, og en forbrugerbeskyttelseslov, der kalder Digital Service Act, DCA, som hun også er EU-parlamentets ordfører for. Vi er meget glade for at have dig med i dag, Christel. Skal vi Tak se. for det. Ja, det foregår sådan, som Christian lidt nævnte, at jeg stiller Christian nogle spørgsmål her i starten, hvorefter vi så åbner op for spørgsmål til jer. Skulle det opstå, at I har spørgsmål undervejs, så skriv dem endelig til Christian i chatten, så gør han mig opmærksom på, hvor mange der gerne vil have ordet, og så prøver vi at lige lidt fordele jer inden for den næste time. Igen, velkommen til, Christian. Og jeg tænker, at hvis vi du med på det, så hopper vi bare lige ud i det. Det er jeg bestemt. Perfekt. Hvordan forestiller EU sig at regulere kunstig intelligens? Faktisk også, kan EU regulere AI? Jamen, det er jo meget, meget stort og bredt spørgsmål. Altså, vi er jo i gang med at lave verdens første mere omfattende lovgivning om kunstig intelligens. Og det gør vi jo, fordi vi har en formodning om, at vi godt kan. Men der er selvfølgelig også nogle faldgrupper i det her spørgsmål om, hvordan vi gør det. Men først og fremmest så handler det om at få skabt nogle ensartet færre vilkår for vores virksomheder og for vores samfund, når vi bruger kunstig intelligens. Så vi kommer til at se brugen af kunstig intelligens stige vældig, vældig meget fremover. Så vi har en lov, som skal sætte nogle rammer for, hvordan virksomheden skal håndtere det. Vi har nogle rammer, der gør, at vi forsøger med de her rammer at beskytte samfundet, så det ikke bliver ødelagt, og så er vi selvfølgelig også optaget af at beskytte folk, der bliver udsat for brugen af kunstig intelligens. Vi gør det sådan med en rammelovgivning, som stiller nogle krav til dem, der bruger produkter, der har kunstig intelligens i sig, og vi gør det i høj grad ved at gå ind og sige, at der er nogle særlige regler, altså vi skal lære lidt efter graden af brug af kunstig intelligens, jo højere risiko, der kan være knyttet til brugen af kunstig intelligens, jo højere krav har vi til dokumentation for effekten af kunstig intelligens. Så hvis man for eksempel bruger kunstig intelligens i sundhedsvæsenet, så vurderer vi det af det, vi kalder højrisiko, og så skal der være langt højere grad af dokumentation for effekten af kunstig intelligens, end hvis vi bruger det i områder, hvor vi vurderer, at der kan være en lav risiko. Og det, der er lidt interessant med det her høj risiko, lav risiko, det er, at kommissionen præsenterer sit lovforslag om kunstig intelligens, så var der slet ikke noget, der handlede om chatbots.
Det var nemlig før, vi så ChatGPT kom på banen. Og der var der en vurdering af, at det var lavrisiko. Der var ikke nogen sådan særlig stor risiko for det. Og jeg tror, de fleste af os på det tidspunkt tænkte, at ja, de her chatbots, det er, når vi spørger kundeservice, når vi ender og køber en flybillet eller et eller andet, og hvor galt kan det egentlig gå der, fordi de fungerer slet ikke, de der chatbots. Så jeg tror, de fleste havde en vurdering af, at der ikke var en risiko knyttet til det. Men efter at lovforslaget kom, så har vi jo konstateret med ChatGPT, at der er en lang række issues også knyttet til generativ AI, og derfor er det vigtigt, at det også er omfattet. Og det bliver det så formodentlig ikke mindst gennem nogle krav til transparens, altså vi skal vide, hvornår vi bliver udsat for generativ AI. Men set med mine øjne, så tænker jeg sådan her omkring kunstig intelligens. Jeg ser det som noget, der indeholder kæmpe store, vanvittigt gode muligheder for, at vi kan gøre nogle ting godt for borgerne. For eksempel med kræftbehandling, så er det vanvittigt godt at kunne bruge kunstig intelligens til hurtigere at kunne diagnostisere, hvis der er kræft. Det tror jeg vil være godt for rigtig mange. Så når vi bruger kunstig intelligens i sundhedsvæsenet, skal vi selvfølgelig have dokumentation for effekten, men jeg tror faktisk, den kan have en rigtig, rigtig positiv effekt i brugen af sundhedsvæsenet, så i brugen i sundhedsvæsenet, så længe at vi altid har et menneskeligt blik på brugen af det her, så det ikke er en maskine, der bestemmer diagnosen, men at man bruger maskinen til at hjælpe med at bestemme en diagnose, og så har lægen selvfølgelig det sidste ansvar. Så der ser jeg en masse gode muligheder i det her, men jeg ser også nogle trusler, og det er måske især der, hvor kunstig intelligens bliver brugt online, for her er det sværere at regulere, men det er også her, der er nogle større udfordringer og trusler. Allerede i dag ved vi, at på internettet der er rigtig meget, altså der er fake news, eller måske et dårligt udtryk, men altså, der er både misinformation og desinformation. Vi ved faktisk ikke, hvad vi kan stole på, når vi går online, og vi har selvfølgelig nogle gode teknikker, og vi lærer i skolerne om at have en kritisk sans, så vi ved også, at vi sådan skal være lidt sådan opmærksomme og ikke tro på hvad som helst, men ikke desto mindre kan det være rigtig svært. Og med kunstig intelligens bliver det endnu sværere i fremtiden. Hvis man bruger deepfake for eksempel, så kan man meget hurtigt udgive sig for at være en anden, eller man kan bruge chatbotsene til at lave citater og artikler, så det lyder som om, at det er en bestemt politiker, der har udtalt sig. Og her tror jeg, der kan være en virkelig, virkelig stor fare for, hvad det har af indvirkning for vores samfund. Så jeg ser altså det positive. Det tror jeg, vi kan bruge til at blive bedre til at håndtere nogle udfordringer, vi har i sundhedsvæsenet, som hjælper os i vores samfund. Vi ved for eksempel, at man i hovedstaden bruger et system, der hedder Corti, til når man ringer 1813, så er der et system, der hjælper til at identificere, om en borger, der ringer ind, er på vej til at få et hjertestop. Og det har allerede i dag, det her system, sikret menneskeliv. Vi har simpelthen reddet menneskeliv, fordi vi har det her til at understøtte medarbejderne derinde. Super fint. Mere af det. Meget mere af det, men den anden del af det med online, der er jeg mere bekymret, og derfor vil EU også stille krav til mærkning, for eksempel, vi skal vide, hvornår vi bliver udsat for det, at vi skal have gennemsigtighed osv. Så det, der er noget positivt, og der er noget negativt. Det tror vi godt, vi kan styre, men jeg tror heller ikke, vi er i tvivl om, at det her det er den første lov, men efter nogle få år, der sker så meget på området, så kan det godt være, at vi har brug for at justere og ordne, altså få loven op til revision og forbedre de ting, som vi så har lært af det på det tidspunkt. Ja, det lyder som en, ja, som jeg også sagde før, det lyder som en meget, meget vigtig balancegang at gå, især hvis man vil udnytte det gode og prøve at regulere på det knap så gode. Måske du kunne fortælle os lidt omkring udfordringerne. Du kommer selv lidt ind på nogle af dem, men kvæg dit arbejde. Hvad er udfordringen ved at prøve at regulere på noget, som jo i konstant er i udvikling, som du også selv siger, man jo ikke helt har noget potentiale i? Altså, det er jo noget, det vi bliver konfronteret med næsten dagligt fra virksomheder, som er meget bekymrede for, når vi laver lovgivning i EU. Altså, der er en bekymring for, at vi sætter for faste rammer på et tidspunkt, hvor vi ikke kender den fulde konsekvens af effekten af kunstig intelligens. Risikerer vi med at have for meget bureaukrati, for at sige det lidt firkantet, altså for store regler, for tunge regler, for svære regler, at vi så ser, at virksomhederne flytter deres udvikling af kunstig intelligens ud af EU, måske over til USA, hvor de har lidt færre, for ikke at sige, nærmest ingen krav til, hvordan man bruger det her. Det er der en klar frygt omkring, altså at vi ikke gør det for tungt bureaukratisk, men samtidig med,
så er der bare, altså det er bare den måde, vi gør det på i Europa. Altså vi tror på, at det giver mening i et samarbejde med 27 medlemslande, at i stedet for at få alle mulige nationale lovgivninger, så er det trods alt bedre, at vi får en fælles europæisk lovgivning, så vi har det samme vilkår for virksomhederne, som de skal konkurrere under. Og det er jo lidt ligegyldigt, om du udvikler et system i Europa, til brug i Europa, eller om det er udviklet uden for Europa, men stadigvæk til brug i Europa, så skal man jo efterleve de samme vilkår. Så vi tror på, at det er vigtigt, at vi gør det her. Vi tør kaste os ud i og lave, hvad vi hernede plejer at kalde the Brussels effect, altså lave noget lovgivning, som er banebrydende, der er nyt. Vi er first movers på det, og så håber vi, at vi kan skabe en mere fair konkurrence, som ikke mindst samtidig beskytter både samfund og borgere. Så altså, vi skal finde den rigtige balance. Den er svær, og jeg har selv talt med en del virksomheder, som er bekymret for, at vi stiller for store dokumentationskrav. Men når vi har en god dialog om det med hinanden, så synes jeg egentlig, at vi finder frem til et sted, som egentlig er meget, meget fornuftigt alligevel. Altså, de kan jo godt se, at hvis man skal bruge for eksempel det her system Corti til at hjælpe medarbejderne på 18-13 til at kunne identificere et hjertestop eller et potentielt hjertestop hurtigere, så er de jo med på, at vi jo ikke bare kan bruge sådan et system, medmindre man har en eller anden dokumentation for, hvordan det virker. Og vi skal også vide, hvis der er nogle svagheder i systemet, og det er der. Vi ved for eksempel, at der er en slagside i forhold til folk, der ikke er født og vokset op i Danmark. Der er det ikke helt så godt til at fange det. Og det er klart, det skal man vide, inden man tager sådan et system i brug, for så kan man på anden vis kompensere på den slagside ved for eksempel at være særlig opmærksom og lytte endnu mere efter, hvis det er en, der ringer ind, som ikke lyder som en, der er født og vokset op i Danmark. Og på den måde, så kan man give en lige behandling, men på forskellige måder. Så, ja. Så jeg tror, at det er svært, og det er det, vi hører, men jeg tror også godt, det er muligt at løse. Det, hvor jeg har den største bekymring, det er i virkeligheden, at det er ikke om, altså, om det, at vi får regler, men det er, kan vi få lavet det på en måde, så det ikke bliver så stort et bureaukratisk helvede, at man skal udfylde alle mulige skemaer og alt muligt, for at man kan tage det i brug. Men jeg er stadigvæk optimistisk. Yes. Det er godt at høre. For lidt at komme lidt ind på det, du snakker om konkurrence, og du nævner også selv, at USA jo faktisk, altså next to none regulering på deres AI og alt, hvad der har med the digital sphere at gøre. Er man så bekymret for parlamentets side, når man laver sådan nogle her initiativer og lovforslag omkring, at man også lidt hæmmer den europæiske konkurrence, hvor at vi jo kan udvikle rigtig mange ting, som kan gå i Europa, men kan vi også eksportere det? Kan vi stadig handle på vores softwareudvikling og sådan noget? Men det er faktisk noget, vi diskuterer rigtig meget. Altså, hvordan finder vi den her ordentlige balance? Men jeg tror ikke, altså man skal ikke være så bange for den del af det. Vi har nogle forcer i Europa, som gør, at der er masser af virksomheder, der stadigvæk gerne vil udvikle og levere til Europa. Altså alene det forhold, at vi er 450 millioner borgere, det er et ret stort marked, og potentialet for ikke mindst kunstig intelligens brugt, for eksempel i sundhedssektoren eller andre dele, der typisk vil være offentlige i Europa, er attraktivt. Så jeg tror nu nok, at vi har, jeg tror ikke, at udviklingen vil gå udenom Europa, jeg tror ikke, at vi vil komme helt i den situation, som vi ser, som vi har set for eksempel på platformer og sociale medier, som jo, der er udviklingen jo gået udenom Europa, der har vi ikke særlig mange platforme, i hvert fald er de helt store. Det tror jeg ikke kommer til at ske på kunstig intelligens, men jeg tror godt, at man kan forestille sig en opdeling. Der er nogle typer af kunstig intelligens, der vil blive udviklet og drifte bedre i Europa end andet. Men altså, hvis vi hele tiden bare skulle sige, jamen der er nogen, der kan gøre det hurtigere, eller anderledes, eller bedre end os, og derfor må vi hellere lade være med at regulere, så vil vi jo ikke have et fællesskab, og så vil vi faktisk ende med, at vi vil have et splittet indre marked, fordi så vil der alligevel være nogle lande, som gik ind og lavede noget, og her og der, og så vil vi så få et dårligt fungerende indre marked. Og man kan også sige, at vi vil alligevel aldrig kunne og skal heller ikke kunne konkurrere for eksempel med kineserne. Altså deres kunstig intelligens bruger de jo i høj grad til overvågning af deres borgere og kontrol af deres borgere. Det er jo alligevel ikke en vej, vi vil. Så her vil vi alligevel altid have behov for at stille nogle retningslinjer op, som siger, at man ikke må, altså at det er helt grundlæggende vigtigt, at vi beskytter folks privatliv. Så vi vil alligevel ikke altså bare kunne sige, på grund af frygt for konkurrence udefra, så vil vi ikke kunne lave noget. Vi skal gøre det på vores måde, og det tror jeg faktisk godt kan lade sig gøre, især hvis vi har det blik for, at de regler, vi så laver, selvfølgelig også skal være håndterbare for virksomhederne.
Tak, Christel. Sidst her, så skal jeg lige sige, at det er det sidste spørgsmål fra mig, og så I må meget gerne begynde at sende over til Christian med jeres spørgsmål. Inden jeg giver ordet videre til alle vores deltagere, så vil jeg bare godt høre dig, hvordan påvirkes vores samfund, hvis vi ikke regulerer den digitale sfære, de her abstrakte linjer, som EU rigtig meget arbejder i omkring worst case, så derfor så honer man sig ligesom ind på, hvad der er brug for. Måske du kunne fortælle os lidt om det? Jamen altså, hvis ikke vi regulerer, så er der så er der jo, så er det jo det vilde vesten. Så er der jo frit slag for at gøre, hvad man vil med kunstig intelligens. Og det vil betyde, at det kan blive misbrugt af nogen, der vil snyde borgerne. For eksempel at bruge kunstig intelligens med stemmekontrol til at ringe folk op og udgive sig for at være en anden, end de er. Det vil kunne blive misbrugt af virksomheder til at profilere folk på en måde, som vi ikke ønsker. Jeg har sådan et godt eksempel, jeg har fra en af mine venner, som arbejder med kunstig intelligens, som siger, at på mange måder kan man faktisk ved hjælp af, hvor villige vi er til, hvor risikovillige vi er til at lade vores telefon løbe tør for strøm, faktisk have en vurdering af, om den person også er for risikovillig i forhold til, hvis en bank skal bevilge personen et lån. Så man behøver egentlig ikke at spørge til indtægter, til alt muligt. Man kan nøjes med at få lov at se det her ens sådan program for, hvornår man oplader sin telefon, og hvor tit man er nede i det der nul, eller at den løber fuldstændig tør. Og det er jo sådan et samfund, vi ikke ønsker. Altså, vi ønsker ikke, at man skal bruge sådan en information, eller putte folk i nogle kasser på baggrund af den her måde. Vi ønsker jo, at det skal være fair og sagligt, og folk skal have en mulighed for også at netop faktisk lade sin telefon løbe tør for strøm, og alligevel bevise, at man godt kan være et troværdigt menneske, som kan tilbagebetale et lån, hvis man tager det i banken. Så det er bare for at sige, at vi ønsker jo ikke, altså vi ønsker et ordentligt samfund, og derfor vil vi heller ikke finde os i hvad som helst. Og hvis ikke vi regulerede kunstig intelligens, så ville vi få sådan et samfund, hvor der var en risiko for, at vi endte med ikke at kunne stole på hinanden og på de informationer, vi fik, og vi ville gå konstant og være mistænkt som, er det en person eller er det en maskine, jeg har foran mig. Så det er faktisk for at beskytte samfundet og borgerne, at vi går ind og regulerer kunstig intelligens. Tak for det, Christel. Christian, jeg ved, at vi har et spørgsmål til Christel, som du godt må give ordet videre til. Yes, og det var Egon Thomsen, der var den første ude. Du må godt unmute din... Sådan der. Nu er den vist. Det er den. Ja, tak for det. Christel, du snakker om faren ved kunstig intelligens. Og det eneste sted, jeg kan se, hvor det er en fordel at regulere det, det er de hjemlige politikere, når ikke de har deres spindoktorer. Så er det i hvert fald en fordel at begrænse den kunstig intelligens. Det kan man tydeligt høre, når man snakker med dem. Men Christel, du snakkede også om, at det skal gælde hele Europa. Hvordan vil man pålægge Schweiz og Andorra og andre lande, at de skal overholde de regler, som bliver lavet i EU? Og så bare et lille spørgsmål. Det er jo en fordel, det ved jeg godt, med det offentlige sygehus og så videre, som du selv har omtalt. Men hvordan kan man pålægge de private virksomheder at overholde de regler? Og hvordan vil man kontrollere det, uden det bureaukrati, som du snakker om, man vil undgå? Tak. Tak for det, Egon. Jamen, tak, Egon. Jeg er ikke sikker på at forstå din første bemærkning om spindoktorer og politikerne, så det tror jeg bare, jeg springer over, ellers må du vende tilbage. Du spørger til, hvordan vi kan få andre lande til at overholde EU's regler. Det behøver vi heller ikke, med mindre at de har virksomheder, som har nogle produkter, de vil gøre tilgængeligt på EU's indre marked. Så hvis et Schweiz har en virksomhed, som laver noget med kunstig intelligens, så vil vi ikke bestemme over dem, medmindre at det målretter sig til brug på det indre marked. Og hvis det målretter sig til brug på det indre marked, så skal den her virksomhed for at gøre det her produkt tilgængeligt for os på det indre marked overholde de regler, vi har. Vi skelner ikke imellem, om en virksomhed producerer sit produkt i Europa eller uden for Europa. Det skal overholde de samme regler, hvis det skal bruges på det indre marked. Og der er det sådan, at vi har myndigheder, som tjekker efter og kontrollerer. Og hvis virksomheden ikke overholder reglerne, jamen så vil de få besked på det og blive sanktioneret i henhold til den konkrete lovgivning, der er. På meget af det digitale, så har vi sådan en tendens til at sige, at vi gerne giver bøder, hvis ikke de overholder
reglerne, men det kan også være, at et produkt skal fjernes fra markedet, hvis det er farligt og skadeligt for samfundet eller borgerne. Så der er ikke så stor forskel på det, og det har vi jo god erfaring med på alle mulige områder, om det er legetøj, eller om det er mobiltelefoner, eller om det er biler, eller hvad pokker det er, så skal de overholde de samme standarder, uanset hvor de er produceret, og det vil også gælde for kunstig intelligens. Så kan man selvfølgelig sige, hvad så når det elektroniske ting, når det er online, altså hvad med Facebook for eksempel, eller Meta, når de leverer deres services ind i EU? Jamen, de skal faktisk, for de services, de målretter EU, overholde reglerne. Så hvis de bruger kunstig intelligens, så skal de overholde de regler, der nu kommer i kunstig intelligens-lovgivningen fremadrettet. De har et hovedkvarter i Irland, og det gør også, at vi har lettere ved at komme efter dem. Og ultimativt, nu sætter jeg bare lidt på spidsen, men ultimativt, hvis man ikke overholder reglerne, så får man enten bøder, eller man bliver lukket af for at komme med sit produkt på det indre marked. Så i forhold til private, jamen det gælder lidt det samme, det er ligegyldigt om det er offentligt eller privat, altså en virksomhed, eller nogen, der tilbyder eller bruger kunstig intelligens, skal selvfølgelig overholde de regler, der er. Det gælder jo alle de regler, vi laver. Vi skal overholde dem, uanset om vi er privatperson eller et firma. Og så vil der være noget politi eller nogle myndigheder, der holder øje med, om vi gør det. Og det er typisk ved stikprøver, eller hvis man bliver gjort opmærksom på, at der er noget, der ikke fungerer, så vil man gå i dialog med dem i et forsøg på at få virksomhederne til at overholde reglerne, uanset om det er private eller offentlige. Så det er, altså bare for at sige det lidt firkantet, altså det er de samme regler, vi bruger med alt på det indre marked, at der er regler, der er kontrol, og der er sanktioner, hvis man ikke overholder det, uanset om man er uden for EU eller inden for EU, uanset om man er offentlig eller man er privat, så skal man overholde de regler. Det vi typisk skal lære efter, det er størrelse, og det gør vi også på kunstig intelligens, der gør vi det efter risiko, altså høj risiko, lav risiko. Og typisk har vi også nogle gange nogle regler, at hvis du er en mindre virksomhed, altså small, medium SME hedder det typisk, altså et lille eller mellemstor virksomhed, så vil du typisk have færre regler, end hvis du er en meget stor virksomhed, ud fra at det er nemmere for de store at overholde det, men det er også der, hvor der er en meget større effekt af det, du laver, fordi du fylder så meget. Så det er, altså bare firkantet sagt, Egon, de klassiske indre markedsregler, der kommer til at skulle håndhæve det her, og de virker på andre områder, derfor tror jeg også, det kan komme til at virke i forhold til kunstig intelligens. Tak for det, Christian. Jeg tror, vi har et spørgsmål mere. Det har vi. Den næste i rækken er Anders Vad. Værsgo, Anders. Ja, Anders Vad. Jeg er journaliststuderende på Danmarks Nye Journalisthøjskole. Jeg går til at spørge ind til tilbage i marts, der underskrev over 1000 forskere og techfolk sådan et åbent brev, hvor de anbefaler, at man altså fuldstændig stansede al udvikling af AI, fordi man går for hurtigt, mener de. Det er blandt andet danske forskere også, så jeg vil bare gerne spørge ind til, er det noget, I tager i mente, når I udformer lovgivning nu her, og i så fald, hvordan har det indflydelse? Tak for det, Anders. Tak for det, Anders, for et rigtig godt spørgsmål. Det er rigtigt, Elon Musk og en masse andre, både forskere og ikke-forskere, bad os om at sætte udviklingen af kunstig intelligens på pause, fordi de var bekymrede. Og jeg synes, det jeg har taget ned af det, de kom med der, det er, at ja, vi skal faktisk være opmærksom på de negative konsekvenser af kunstig intelligens. Det er vi også, og det vi forsøger at håndtere i den her lovgivning. Men hvis vi sagde, nu laver vi et halvt år, hvor vi sætter, eller et helt år, hvor vi sætter alt på pause, så vil vi jo sådan set i virkeligheden bare gøre det, at vi sat EU bag udviklingen, fordi kineserne og russerne og andre sætter jo ikke kunstig intelligensudviklingen på pause. Jeg synes, den del af det, som er virkelig vigtigt, det er at være opmærksom på, at der er nogle slagsider, der er nogle negative konsekvenser af kunstig intelligens, hvis ikke vi regulerer det. Og jeg synes jo lige præcis, altså det de jo virkelig kom med deres opråb i forhold til, det var ChatGPT, og det synes jeg faktisk, vi har taget til os, og netop ved at inkludere, i hvert fald fra parlamentets side af, nogle kriterier for ChatGPT-typer i vores kunstig intelligenslovgivning, så har vi faktisk forsøgt at lytte på, hvad de sagde, fordi der er grund til at se det her også med en vis form for alvor i hvert fald. Men når det så er sagt, Anders, så kan jeg ikke lade være med at tænke på, at der var nogle af de her virksomhedsledere, der underskrev den her det her åbne brev, hvor jeg også tænkte,
aha, de vil egentlig vældig gerne have, at det bliver sat på pause, så de har mulighed for at nå at komme op på niveau med dem, der var kommet allerhurtigst i forhold til ChatGPT, altså sprogmodellerne. Så jeg tænkte også, der var også lidt konkurrenceaspekt i det her. Men i og med, at der også var forskere og nogen, jeg stoler meget på i alle mulige andre sammenhænge, så synes jeg, det var vigtigt at lytte til særligt det her med, hvad gør vi i forhold til sprogmodellerne og konsekvenserne for vores demokrati. Og det her har vi forsøgt at tage højde for i det kunstig intelligensforslag, vi har fra Europaparlamentets side. Tak for det, Christel. Du nævner også selv lidt i din åbning, da du svarede på det første spørgsmål, det her med, at historisk set, så er det jo faktisk en utrolig flot og omfattende lovpakke, som EU lægger for bordet. Og i min optik, og tror jeg mange andre, så er det faktisk gået utrolig hurtigt med at blive enige om, at vi skal have en struktur for, hvordan vi regulerer på det her område. Kan du fortælle os lidt om arbejdsgangen? Om hvor man hører ret tit, at EU er det meget smerteligt at få noget implementeret i hvert fald, ikke? Der går lidt langt fra idé til, der rent faktisk er noget på bordet. Hvis du kan tage os igennem de forskellige lovpakker og deres arbejdsgang. Ja, altså jeg synes jo desværre, at der er noget over med det, at det er en typisk meget langsommelig proces. Der er heldigvis undtagelser, da vi lavede DSA'en, den her med digitale tjenesteydelser, som jeg selv var chefforhandler for. Der lavede vi det på rekordhurtig tid. Vi havde slutforhandlet, eller lovforslaget blev præsenteret december 2020. Vi havde slutforhandlet i april 2022, og nu virker reglerne. De store platforme skal overholde de regler, vi lavede. Det er sådan forholdsvis hurtigt af en EU-lovgivning at være. Hvis vi tager AI-forordningen, så vil det tage noget længere. Fordi det bliver den klassiske måde at implementere reglerne på, altså fra vi er færdige med at stemme om det, altså aftale det med rådet. Der er forhandlinger lige nu i det, man kalder trilogforhandlinger, altså hvor rådet og parlamentet sidder sammen og forhandler slutteksten. Det var det typisk gået 2 år, inden at de første regler træder kraft, og så er der en skalering af, hvilke regler der er. Så det bliver måske en af de mere klassiske måder at lave lovgivning på, det tager lidt tid. Men sådan er det, når vi er 450 millioner borgere, et parlament med 705 parlamentarikere og 27 medlemslande, der skal prøve at blive enige. Jeg synes tit, man skal tænke i, hvad er alternativet? Altså, så vil vi i virkeligheden have 27 forskellige lovgivninger, som vil skabe kæmpestore problemer, både for borgere, fordi man ikke rigtig vidste om, når jeg nu bevæger mig til Frankrig, altså omfattet af franske regler, hvad betyder det så i forhold til, kan jeg, altså bruger man ansigtsgenkendelse her, eller gør man ikke, osv. osv. Og virksomhederne ikke mindst, som også skal leve med mange forskellige regler. Så det tager tid. Jeg vil personligt ønske, at det nogle gange gik hurtigere, men det tager tid, men til gengæld bare det at blive fint, når vi så gør det. Men det er en lang proces, og det er fordi først skal kommissionen gøre klar til lovforslag, de skal sådan tjekke en masse ting efter, have sådan nogle konsultationer med dem, der bliver berørt af det. Det gør man også i dansk lovgivning. Så kommer det med et forslag, så er det igennem en lang proces i både parlament og råd. For hver hus, så at sige, institutionen skal finde sit mandat, inden man sætter sig sammen i det, man kalder en trilog. Det hedder trilog, fordi du har rådet, du har parlamentet, men du har også EU-kommissionen indover. Og så skal man der forhandle, og det tager typisk måske et halvt år. De har forhandlet af kunstig intelligens nu i en 3 måneder, 4 måneder, måske efter en 3, og vi regner med, at de første er færdige omkring jul, så altså, det tager tid, men det er, når man også skal huske på, at det har kæmpe store implikationer for hele samfundet, så er det også godt, at man bruger den tid, der skal til for at få tænkt sig om, og jævnføre det der med at sætte AI på pause. Altså det er jo virkelig vigtigt, at vi tænker os godt og grundigt om at få gjort det på den rigtige måde. Hvordan undgår vi bias i indholdet? Hvordan sikrer vi, når man bruger kunstig intelligens, at der ikke er en kønsbias eller en etnisk bias, eller hvad pokker der nu kan være? Det er faktisk ret svært at gøre det på den rigtige måde. Jævnfør det der eksempel, jeg har med Korti, altså opkald til 1813, der ved vi, at der er den her bias i det. Skal vi så sige, at man ikke må lave det? Skal vi lave et forbud, eller skal vi sige, hvis man har den her bias, så skal man være opmærksom på det, og så skal man kompensere på anden vis? Det er nogle af de her diskussioner, vi har. Det er diskussioner om ansigtsgenkendelse.
skal det være tilladt, eller skal det ikke være tilladt? Hvis det er tilladt, hvor skal det så være tilladt? Vi bruger det jo mange af os på vores mobiltelefoner. Hvor skal vi gøre det hen? Hvordan sikrer vi menneskelig kontrol med de her systemer? Hvordan sikrer vi, at vi har nok medarbejderressourcer i vores myndighederne, som skal tjekke og kontrollere osv.? Så der er rigtig mange ting at tage højde for. Men altså, min tålmodighed er da heller ikke altid så god i forhold til det her lidt halvlangsomme system. Tak for det, Christel. Det lyder som, som noget af en kabale, der skal gå op. Christian, jeg er sikker på, at vi har nogle flere spørgsmål. Det har vi. Jeg har to spørgsmål her fra en Kurt. Værsgo, Kurt. Hvor er dit, hvis du bare unmuter din mikrofon? Ja. Jamen, jeg er pensionist og har tid til at læse spændende bøger. Og så har jeg læst den bog, der hedder Overvågningskapitalismens tidsalder af Shoshana Zuboff. Og det synes jeg som borger er meget skræmmende læsning. Jeg ved ikke, om du har læst den. Det har du. Altså det, som jeg rejser, som det rejser hos mig, det er jo den tvivl, der handler om, jamen, man taler om at regulere AI-systemer, som bliver administreret, hvad skal man sige, i sådan en lovbundne regelrette og myndigheder og sådan noget. Men hvad med den, hvad skal man sige, ret rå markedskapitalisme, som indsamler data i overflod og ved hjælp, tror jeg, at kunstig intelligens opstiller alle mulige profiler for, hvad det er, vi bliver spammet med af reklamer, men også hvad vi får adgang til af information, når man søger deres søgeprofiler eller deres søgemaskiner. Altså, hvordan forholder EU sig til det, og hvad tænker du, at man kan gøre for at regulere det område? Fordi det synes jeg lyder som om, at der er man som borger meget på herrens magt. Tak for det, Kurt. Christel, et spørgsmål omkring DCA, DSA. Jamen det, tak Kurt. Jeg har faktisk selv læst bogen, og jeg har også selv haft et par samtaler med forfatteren. Jeg synes, det er en mega spændende bog, og jeg altså, synes virkelig, at hun analyserer meget spot on. Vi har været for lang tid om, i EU i hvert fald, at være opmærksom på hele den her overvågningskapitalisme, men jeg synes, vi til gengæld er kommet efter det. Vi gør rigtig meget ud af at prøve at beskytte borgernes data. Og det vi gør for eksempel i forhold til Digital Services Act, altså DSA'en, som jeg baseret forhandler på, det er, at vi går ind og begynder at lave nogle begrænsninger på den her dataindsamling. Bare lige for, altså GDPR, den har været der siden 2018, og nu begynder vi at se, at der kommer nogle kanonstore bøder til nogle af de allerstørste firmaer, fordi de har været virkelig grove i den ulovlig indsamling af deres brugers data. TikTok og Facebook osv. har fået kæmpe store bøder, altså virkelig, virkelig store bøder. Og på DSA'en har vi også valgt at begynde at tage fat om nogle af de her forretningsmodeller. Fordi sagen er jo den, at flere af de her platformes model er, at de indsamler data om os. Og den bruger de så til, at de kan sælge annoncer og målrette tilbud til os. Og det er jo sådan en meget klassisk måde at drive virksomhed på, men det er bare voldsomt, når du gør det online, fordi du får alle mulige typer af data om folk. Også selvom du egentlig ikke må, så de kategoriserer os jo efter politisk overbevisning, religiøs overbevisning, seksuel orientering og alt muligt. Og jo længere de forsøger at gøre noget for at holde os på platformen så lang tid som overhovedet muligt, så de kan lære så meget som muligt om os at kende, så de så kan sælge annoncerne. Det er i hvert fald ikke mindst Metas forretningsmodel, der ligger til grund for den her model her. Og det har vi tilladt alt for længe, og vi tager så fat i noget af det i DSA'en. Ikke det hele, vi er ikke i mål overhovedet, men vi er begyndt, hvilket er vigtigt. Vi siger, at vi ikke vil tillade, at man målretter reklamer til børn og unge under 18, som ikke er i stand til at gennemskue alt det her. Vi siger også, at de ikke må målrette reklamer til folk baseret på personfølsomme data, altså for eksempel religiøs tilhørsforhold eller seksualitet. Et forsøg på at gå ind og bryde den der. Altså man kan godt gøre det på alder, hvis de er over 18 år, men man kan altså kvinder mellem 25 og 35 i København, det er så tilpas bredt, at det er ufarligt, men i dag kan man jo virkelig gå ned og mikromålrette annoncer, og det gør vi op med, men vi er ikke i mål, og en årsag til, at de store tech-giganter er blevet så store, som de er, det er, fordi de virkelig har formået at
kapitalisere på vores data, og vi har været, efter min mening, altså vanvittigt naive i forhold til det her. Også alle spilfirmaerne, som lokker med gratis spil til vores børn og unge, og det, de så tjener deres penge på, det er, at de får adgang ind til telefonen og får samlet dataene op, og det må de egentlig ikke, men der er ikke nogen, der kontrollerer dem. Og mange forældre har en tendens til at sige, jeg ved ikke, om jeg har set TV2's dokumentar om det her, men jeg har en tendens til at sige til sine børn, jamen bare det er gratis. Du må jo ikke købe, du må ikke tage spil, hvis de koster noget, men hvis de er gratis, må du gerne. Men typisk er det sådan, at når de er gratis, så betaler vi på anden vis, det ved vi alle sammen. Og det skal vi have kontrolleret i langt højere grad. Så kunne jeg bare sige til dig, at jeg deler din bekymring, og jeg synes ikke, vi gør det her hårdt nok og godt nok, men vi prøver med DSA at sætte foden ned, sætte en kæppe hjulet på noget af det her, og ultimativt, hvis ikke de overholder reglerne, så vil de kunne straffes de store med bøder i størrelsesorden 6% af deres globale årlige omsætning. Det er ganske mange penge. Jeg vil godt lige se, at der kommer en bøde i den størrelse før. Altså, jeg håber, de kommer til at bruge dem. Men det er bare for at sige, at vi vil ikke finde os i det her. Vi er klar over, at der er nogle udfordringer, og vi skal gøre noget. Og vi har den grad brug for at få snakket om, hvordan vi beskytter os alle sammen bedre online, og hvordan vi skal være mindre naive. Altså, jeg gør selv det. Jeg tror, min familie synes, jeg er en pestilens, fordi jeg er altid efter dem og siger, nej, lad nu være, og sig, klik nu nej til de der cookies, og lad nu være med at gå ind og gøre det der, fordi de tager dine data, osv. osv. Vi har for eksempel også forbudt dark patterns, altså det her med, at vi bliver manipuleret til at træffe et valg, hvor vi afgiver vores data. Det vil vi ikke have. Mange ved for eksempel medierne, når man kommer ind på dem, og så skal man sige ja eller nej til cookies, så har de typisk en grøn barre, som er den, man siger ja til, og de andre har en anden farve, og vi tiltrækkes det nemmere for os at komme til at trykke grøn, end det er at trykke nej. Og det er noget af det, jeg synes i hvert fald er vigtigt, at vi får sikret og får håndhævet ordentligt, sådan at vi i virkeligheden selv får kontrol over vores egen data, og at vi hjælper borgerne til at kunne få kontrol over sin egen data. Undskyld, det blev et lidt langt svar, men jeg deler din bekymring kort. Men har I mulighed for at kontrollere det, at firmaerne overholder den regulering og lovgivning? Ja, altså det her sagen har vi besluttet os for, at vi har simpelthen taget ved lære af GDPR. Der var det op til de irske myndigheder at skulle håndhæve reglerne, fordi langt de fleste store tech-giganter har i Europa deres hovedkvarter i Irland. Dels fordi Irland har en meget lav skat, og dels fordi, at ja, nok også fordi, at de tænker, at det er et lille land, og de har nok ikke så mange ressourcer fra myndighedsside. Det vi taget ved lære af som DSA'en, der har vi valgt at sige, at det er EU-kommissionen, der har ansvaret for at håndhæve reglerne. Det vil sige, at vi kan samle folk med kompetencer til i algoritmer og alt muligt, og være sikker på, at det bliver håndhævet ordentligt og ensrettet, altså for de allerstørste platform. Så jeg har en forhåbning om, at vi vil se en noget bedre og noget mere kontant håndhævelse af reglerne i fremtiden. Jeg sidder i hvert fald selv i dialog med kommissionen, fordi jeg følger op på den lov, jeg har været chefforhandler på, og vi presser dem alt, hvad vi kan til, at de skal gøre rigtig meget. Der er en stor villighed til også at prøve at gøre det. Så jeg er mere optimistisk for fremtiden, men der er stadigvæk lang vej. Tak for det, Christel, og tak for gode spørgsmål, Kurt. Jeg tænker, vi hopper direkte videre, Christian. Jeg ved, der er en lang række af spørgsmål. Det er der den næste rækken af Sabine Kirkmeier. Ja, jeg skal lige sætte min video til. Hej Christian, ja, og tak fordi du stiller op. Det er dejligt at høre, og man kan også godt høre, at du er bare vildt meget inde i det. Jeg har et spørgsmål om selve sprogmodellerne, fordi der er jo nogle problemer både med GDPR, men også med copyright, og de sprogmodeller, der bliver brugt på øjeblikket, de er jo bare høstet sådan på den der lidt ulovlige måde, som du også lige har beskrevet. Så jeg tænker, er der planer om, eller har I diskuteret, om der skulle laves en europæisk sprogmodel, som ligesom opfylder alle de der krav, og måske har du ikke været inde over det, men jeg synes bare, det kunne være interessant, for det kunne jo også være en af løsningerne, for det nytter vel ikke noget, at vi kontrollerer nogle tech-giganter, som dybest set har nogle sprogmodeller, som ikke lever op til vores egne lovgivning. Tak for det, Sabine. Tusind tak. Super godt spørgsmål. Jeg følger faktisk den diskussion også. Vi ved, at der er en række europæiske lande, der er gået i gang med at understøtte udviklingen af egne, altså nationale sprogmodeller, blandt andet i Sverige. Vi har jo, som du også ved, en diskussion i Danmark om, hvorvidt vi skal gøre det. Og jeg synes, det giver rigtig god mening, at vi også skaber rammer for, at vi kan udvikle sprogmodeller, der passer ind i en ramme i Europa og med de regler, vi har.
Det, der kan være en udfordring, det er, at vi er lidt bagefter det kapløb. Så jeg tror, der er brug for rigtig mange ressourcer til at understøtte den her udvikling, men den synes jeg så til gengæld er vigtig, at vi får. En årsag til, at ChatGPT og andre af de her nyere sprogmodeller fra USA er så stærke, det er, fordi de er knyttet til nogle kæmpe, altså de her kæmpe tech-giganter, som i forvejen har en masse data, som de så bruger og putter ind i de her sprogmodeller. Det der med at få skabt dem tager lidt tid, men du har fuldstændig ret, der er lang række udfordringer knyttet til det. Copyright er jo en af dem. Altså kunstnerne er med rette bekymret for, hvor de står henne i det her. Og faktisk er det også, når vi selv søger på de her, i de her sprogmodeller, så er vi jo med til at generere endnu mere data, både om os selv og til at hjælpe dem. Så derfor ved jeg, at der er en række danske og europæiske virksomheder, som har sagt, at man skal passe meget på, når man bruger sprogmodellerne, for eksempel til at lave jobannoncer, fordi så kan man lige pludselig få lagt ud, at der er nogen, der ved, at X eller Y virksomhed er i gang med at søge nye medarbejdere, selvom de ikke er det, eller selvom de ikke har truffet endelig beslutning, men de bare er i gang med at forberede sig. Så rigtig mange er meget optaget af at gøre det her på den rigtige måde. Derfor giver det mening, hvis du spørger mig, at få lavet de europæiske. Og det diskuterer vi, både europæiske og nationale, som i høj grad også afspejler de forskellige sprog, vi har, og de betoninger, der kan være der, men selvfølgelig ikke mindst de mange gode regler, vi har på at beskytte både borgere og kunstnere og virksomheder. Tak for det, Christel og Sabine, for dejligt spørgsmål. Christian, den næste i rækken. Det er Caroline Holst, der har problemer med mikrofonen, så jeg stiller lige spørgsmål på vegne af hende. Caroline, hun spørger om, hvorvidt de reguleringer og lovpakker, vi har omtalt indtil videre, er gennem forordninger eller direktiver. Tak, Caroline. De fleste af dem er i dag gennem forordninger, og det er fordi, vi har taget konsekvensen af, at direktiver ikke altid, i hvert fald på de her store ting, der handler om det digitale og på tech, giver i tilstrækkelig grad mening, fordi så ender vi alligevel bare med at få 27 forskellige lovgivninger, når de bliver implementeret. Så både AI-forordningen og DSA-forordningen er altså netop forordninger, som har gyldighed overalt med den samme ordlyd i EU. Og på de her ting her, der gør vi det i stigende grad, fordi vi godt ved, at det er den mest effektive måde at lave lovgivning på. Hvis du har et direktiv, det på nogle områder kan det måske give meget god mening, men hvis du har det, så er der mulighed for at tilpasse nationale forhold. Det skal der også i nogle sammenhæng være, men det betyder så også, at der godt kan være en meget stor forskel på, hvad det er for nogle regler, man udsættes for. Og det kan give en unfair konkurrence, og det kan også give en meget uensartet beskyttelse af borgerne. Så vi i stigende grad ser vi, at EU begynder at bruge forordninger. Og så er det jo så vigtigt, at vi er meget præcise i den ordlyd, vi så laver i forordningerne, og det prøver vi at være. Tak for det, Christian. Yes, næste spørgsmål er fra Egon Thomsen. Han spørger, om reglerne vil være omfattet af reglerne om det indre marked, altså om der taler om en total harmonisering. Ja, det er der. Når vi taler om kunstig intelligens, så er det en forordning, og så er der tale om, at det er de samme regler, der er. Der er så i delelementer af AI-forordningen eller kunstig intelligens-forordningen også mulighed for, at man kan finde ud af at lave nogle nationale løsninger. Så det, altså, man kan jo sige på en eller anden måde, at det er en både-og. Men altså, det er en forordning, så det er den samme lovtekst, så det er de klassiske indermarkedsregler, der gør sig gældende. Men samtidig med, så er der så plads til i nogle sammenhæng at finde nogle nationale måder at håndtere det på. Det kunne for eksempel være på spørgsmål om, altså hvis, jeg ved ikke, hvor vi ender henne med spørgsmål omkring et forbud mod brug af ansigtsgenkendelse, men det er et af de ting, vi har snakket om, at der kunne man godt, hvis man lavede det, sige, der er nogle grundregler, der skal være i orden, men der kan være nogle helt særlige omstændigheder, hvor der kan være mulighed for at bruge ansigtsgenkendelse, men det kan så være noget, hvor man giver myndighederne mulighed for at håndtere det. Når man, Christel, når man snakker i nationale forhold, og man prøver at lave forordninger, fordi som du helt rigtigt siger, så gælder det jo for alle. Hvad måler man så på? Måler man på, altså er standarden de stærkeste lande, som måske har den bedste mulighed for implementering af selv at håndtere det? Eller bliver man nødt til, når man snakker europæiske sammenhæng, ligesom at kigge på, hvem har det faktisk sværest, og så bliver vi nødt til at regulere ned frem for at regulere op, hvis det giver mening? Det er et godt spørgsmål, det der. Og et svært spørgsmål. Altså, på ordninger, så er det sådan, så er det jo i virkeligheden one size fits all. Og derfor forsøger vi altid at balancere
at finde, hvis jeg siger det lidt firkantet måske, men altså sådan et gennemsnit, ikke også? Altså, men så kan der være nogle helt særlige, det er uanset hvilken lovgivning vi arbejder med, så kan der være nogle helt særlige forhold, der gør sig gældende for et bestemt land, så plejer de at rejse hånden og sige, hov, vi har lige noget her, kan vi håndtere det her? Så prøver vi at sige, okay, kan vi gøre det her på en måde, så vi tager hensyn til det, uden at vi ødelægger formålet med loven. Men jeg vil sige, det er ikke, altså, det er altid en diskussion om vi i virkeligheden svækker kravene eller om vi løfter dem. Og når vi kigger på det overordnet, for eksempel på miljøområdet, så har vi altså i mange år i Danmark var der en diskussion om, når vi lavede total harmonisering på miljøområdet, så svækkede vi danske standarder. Men det var der viste sig, at der nærmest ikke var belæg for. Det var i nogle ganske få tilfælde, at der var tale om, at vi måtte give lidt køb for eksempel på noget og tillade noget mere nitrit eller nitrat. Men ellers var det ikke tilfældet. Og det kan vi se, at altså vi får faktisk løftet standarderne for alle hen ad vejen. Det er spændende altså, når vi gør det på nye områder, digital services eller på kunstig intelligens, hvad det så har af effekt. Men vi gør det netop også for at undgå, at vi når at få for meget national lovgivning, som ødelægger det indre marked. Og når jeg siger det indre marked, så lyder det meget kommercielt, og så er det som om, at det kun er hensyn til virksomhederne. Det er det ikke. Det indre marked handler også om at beskytte samfund, beskytte miljø, beskytte forbrugerne, samtidig med at skabe en fair konkurrence for virksomhederne. Så det er sådan en balancegang, og så er der... Det bliver bare nødt til at sige også lidt firkantet, at det er klart, i EU, som er et samarbejde med 27 forskellige medlemslande, som er meget, meget, meget forskellige, både økonomisk og størrelsesmæssigt og kulturelt osv., så er det svært at finde de her fælles løsninger, og jo større et land er, jo mere magt har det. Altså vi kan ikke komme væk fra, at der er den sammenhæng. Så når tyskerne sætter foden ned, så er det oftest nemmere at finde en løsning, der ender med at passe tyskerne, end hvis vi danskere sætter foden ned. It's just a fact of life. Tak for det, Christel. Vi har omkring 10 minutter tilbage, og jeg ved, vi har en lang række spørgsmål, så jeg tænker, jeg hopper direkte videre til dig, Christian. Må jeg lige foreslå noget så? Ja. Skal vi tage 2 eller 3 spørgsmål? Hvis det passer dig, så lad os tage 2 på den her runde. Tak for det. Altid. Jamen, så tager vi et spørgsmål først fra Jan Dyrberg Larsen, og så går vi videre til Niklas Bodum. Værsgo, Jan. Jo, tak. Ja, det bliver nok lidt bredt, men jeg skal prøve at gøre det konkret. Altså, det handler om tilgangen til den sådan generelt, altså ens tilgang til AI-redskaber. Nu er det en bred palette, som du også lige redegjorde for i starten, af algoritmer og Midjourney og ChatGPT og sådan noget. Og jeg tror, at mange af os har nok sådan både en fascination af, hvad redskaber kan, men også sådan lidt en altså, vi skal også dæmme op for et eller andet. Nu sidder du i en position, hvor du har mødt rigtig mange aktører, altså virksomheder og andre nationers repræsentanter og borgergrupper og alt muligt andet. Kunne du komme med nogle eksempler på nogen, der sådan går all in i fuldstændig fascination og siger, at det er bare totalt fedt det her, vi skal bare udnytte så mange muligheder som muligt, bare køre på, og så måske den anden grøft, nogen, der går helt over i sådan en demonisering, lidt maskinstormagtigt og vi skal for alt i verden bremse udviklingen, og vi må holde det der fra livet et eller andet sted. Altså, det er sådan 2 yderpunkter i tilgang til det. Og hvis, det kan være, at du har nogle eksempler, nogen, hvor man bliver lidt overrasket over at høre, at de der de går fuldstændig all in, og de her er sådan set meget demoniserende over for alle mulige AI-redskaber. Tak for det, Jan. Og Christian, hvem var den næste? Så var det Niklas Bodum. Ja. Værsgo, Niklas. Jo, tak. Og tak, Christel, for at give nogle rigtig gode svar og et indblik i nogle af de resonemanger, der ligger her. Jeg har i virkeligheden 2 spørgsmål, så du får selv lov til at vælge, hvilket du vil svare på. Det første, jeg tænker på, det er, vi har snakket, jeg kommer fra Teknologirådet, og vi har snakket med en del danske parlamentarikere omkring kunstig intelligens inden for de sidste par måneder. Og jeg synes, det er interessant at høre, at når vi snakker lovgivning inden for teknologiområdet, så snakker man da altid om det som noget, der hindrer innovation. Mens der jo er masser af innovationsteori og forskning, der viser, at hvis du laver god lovgivning, jamen så får du faktisk skabt bedre innovation, du får skabt bedre produkter, som opfylder de behov, der er for borgere i markedet generelt, brugere osv. bedre. Så vil du ikke sætte nogle ord på det? Eller det andet spørgsmål, det går lidt på det her med, at man i AI Act har valgt at fokusere på brug ret eksplicit, og mindre på en bredere risikovurdering omkring, hvad man kan bruge de her systemer på. Så selvom
Man kan forestille sig, at altså ChatGPT for eksempel er udviklet til, at du skulle kunne blive klogere eller bruge det til, hvad ved jeg, så er der også rigtig store risici for at misbruge det. Så det her med, at man har valgt at kigge meget eksplicit på den intenderede brug, og måske kigge lidt mere væk fra de risici, der også ligger i systemerne for misbrug, om du vil sætte nogle ord på det. Tak for det, Niklas. Tre rigtig gode spørgsmål, Klasse. Der er et fuldt fad, så du tager bare for dig. Tak. Jan, egentlig så synes jeg ikke, jeg har mødt nogle virksomheder, som har været enten eller. Altså enten kun ren fascination, eller kun demonisering. Men jeg ser en tendens til, at virksomheder, som udvikler kunstig intelligens produkter eller services, i høj grad ser mulighederne. Det er klart, de synes, deres produkt er godt, og ser en forretning i det. Og så er der en tendens til, at NGO'er, der repræsenterer borgere, fagforeninger og andre, måske også nogle forskere, ligger over i bekymringsdelen, altså en demonisering, nu skal vi passe på. Så det er faktisk mere sådan typer, mere end, altså, jeg synes ikke, jeg har hørt nogen virksomheder, som har sagt, at de er dybt bekymrede. Tværtimod, så hvis jeg hører noget, så hører jeg, at de siger, men det er godt, men selvfølgelig, pas på med for meget regulering, selvfølgelig, og det er måske i virkeligheden også lidt med i det, som Niklas han stiller spørgsmål om. Jeg plejer at sige, at jeg tror faktisk på regulering, hvis den bliver lavet rigtigt, og ikke for tung og alt det her, men altså brugbar, så vil den skabe nye og bedre rammer for udvikling. Så ved man, hvad man har at gøre godt med, så kender man rammerne, og så inden for det, så kan man udvikle. Så ved for eksempel, når vi får i vores kunstig intelligensforordning i EU, så ved man, at dem, der arbejder med noget inden for sundhedssektoren, jamen vi vil faktisk gerne have det, vi kan godt se nogle muligheder i det, men det skal selvfølgelig overholde nogle bestemte kriterier. Vi vil beskytte borgeren, vi vil gerne have menneskelig indsigt, osv. Så jeg tror egentlig selv på, at det ikke hindrer innovation, men det skaber gode rammer. Men det er klart, at nogle gange bliver de her, og det er også lidt til dig, Jan, altså når vi snakker med nogen forud og under arbejde med en lovgivning, så er det klart, at så tager de jo et synspunkt. Altså de ved godt, at de ikke kan trænge igennem med det hele, så de prøver at tage nogle udvalgte synspunkter, og virksomhederne tager typisk den holdning, der handler om, at man ikke at gøre det for byråkratisk, vi skal kunne arbejde med det, vi skal kunne dokumentere det på en ordentlig måde, lad være med bremsen, og arbejdstagerne, de tager måske en bekymring, ikke i Danmark, men mange andre steder, og vi er bekymret for det her, fordi hvad nu hvis de tager vores jobs, at vi mister vores arbejde, hvad skal vi så gøre? Altså sådan næsten maskinstormer. Men sjældent er der nogen, der har den rene enten eller. De fleste kan både se, det giver god mening at gøre lidt, men ikke for meget, og nogen siger, det er også godt, vi bruger det, men vi skal bare også være opmærksom. Så jeg synes egentlig, at der er en nogenlunde balance, men Niklas, det kunne være lidt interessant at se den forskning, fordi jeg kunne da godt tænke mig, når jeg snakker med virksomhederne, som nogle gange godt kan være, altså går over i at sige, pas nu på, og hvis vi gør for meget, så smutter udviklingen udenom Europa, så vil det være rart at kunne smide et par forskningsresultater på bordet og sige til dem, det er faktisk ikke rigtigt, vi ved erfaringsmæssigt, at det skaber i virkeligheden bedre rammer, fordi så ved man også, hvad man har med at gøre, og der er måske også en større bred accept af brugen af kunstig intelligens. Jeg tror så bare overordnet, at vi skal være klar over, at det er et nyt område, vi går ind og lovgiver på. Vi har kun set begyndelsen af det, og vi har måske set for mange amerikanske film om kunstig intelligens og den negative effekt af det til, at vi måske har et reelt retvisende billede. Vi ser måske de her dystopiske fremtidsfilm, hvor vi tænker, åh gud, nu går det helt galt. Så galt er jeg hører ikke til dem, der ser det så galt. Hvis vi regulerer, og det gør vi jo nu, så tror jeg faktisk, at vi kan få det her under kontrol, men vi skal være meget åbne og ærlige om, at der også kan være nogle slagsider, og det skal vi være opmærksom på, og derfor så tror jeg også, at vi ikke, vi kan ikke undgå igen allerede om ganske få år, skal fintune lovgivningen baseret på de erfaringer, vi har. Så jeg tror, at det var vist nogenlunde svar på de to spørgsmål fra Niklas og Jan. Det var det. Og Niklas, hvis du har forskningen liggende ved hånden, så må du meget gerne uploade den i chatten, så vi alle sammen kan se den, eller også så må du også rigtig gerne sende den til enten mig eller Christas mail, så kan vi sørge for, at den kommer i gode hænder. Vi tager to spørgsmål mere, Christian. Yes, vi starter lige med en lille kommentar. Det kan jo være meget sundt for debatten. Det er fra Karin, som skriver, at når vi som borgere bliver præsenteret for, at der bliver anvendt kunstig intelligens, er det vigtigt, at det, vi skal skrive under på, er enkelt og overskueligt. Så det ikke bliver side op og side ned, så man ikke får læst, men bare ender med at acceptere, uden faktisk at vide, hvad det indebærer.
Det tænker vi ret mange, der kan lidt genkende til. Så tak for det, Karin. Og så har vi et spørgsmål fra Erik Stubkær. Værsgo, Erik. Ordet, det er dit. Jeg skal lige høre. Ja. Du, vi kan godt høre dig, Erik. Værsgo. Tak. Og nu, ja. Mit spørgsmål var, at kunstig intelligens konkretiseres med termen sprogmodeller. Men hvordan kan vi på andre måder karakterisere kunstig intelligens? Jeg er interesseret i... Nu blev jeg væk. Jeg er interesseret i at forstå, hvad er egentlig kunstig intelligens? Altså, hvis jeg vil vide mere om kunstig intelligens, har jeg forstået, så skal jeg have fat i termen sprogmodeller. Men vil der andre tekniske termer karakterisere det, vi kalder kunstig intelligens? Tak. Tak for det. Jeg har et spørgsmål omkring, hvordan vi definerer kunstig intelligens, Christian. Jeg tænker, vi tager et til, og så lader vi Christel svare tiden ud. Yes, det er fra Egon Thomsen, som spørger om, vil EU eventuelt forbyde virksomheder i at benytte AI på internettet? Og hvis ja, er der i så fald en risiko for, at der bliver tale om censur? Tak for det, Egon. Tak for det, Christian. Christel? Lad mig starte nedefra. Nej, vi kommer ikke til at forbyde brugen af intelligens, men vi prøver at regulere, hvordan man må bruge det, og vi prøver at sikre, at vi ved, hvornår vi bliver udsat for kunstig intelligens. Så det er jo det, der pointen med det, så vi netop havner i en situation, hvor vi ikke forbyder det. Det eneste, det kan godt være, der kommer forbud, det skal jeg ikke, men det så vil det være på enkelt del. Der er nogen, der ønsker et forbud mod brug af ansigtsgenkendelse, så det er en af de der, vi ikke nu helt ved, hvor den lander henne. Erik, der er mange... Altså, der er mange begreber, sprogmodeller, det handler meget om de her chatbots, hvor du kan skrive ind. Kunstig intelligens i almindelighed handler jo også om maskinlæring. Altså, det er også et begreb, man bruger i forbindelse med kunstig intelligens. Eller automatisering og så videre. Altså, der er mange ting i det her. Ja, der findes faktisk mange, der laver nogle gode fremstillinger om, hvad kunstig intelligens egentlig er for en størrelse på YouTube. Så mit forslag er simpelthen at gå ind og søge der og få nogle forskellige fremstillinger, så vil du få en god fornemmelse af det på, hvad det egentlig er. Og kunstig intelligens er vanvittigt mange forskellige ting. Vi prøver at lave en definition, men den bliver ret bred også i vores lovgivning. Så jeg kender ikke den endelige, fordi det er en forhandling lige nu om, hvad vi skal definere, og det er nok også noget, der kommer til at forandre sig. Og bare til sidst, Karin, altså prøv, det er så hammerende vigtigt, at når vi skal give samtykke til noget, vi forstår, hvad det er, vi giver samtykke til. Og det har vi simpelthen ikke formået at håndtere endnu. Vi siger bare ja til de der cookies, fordi vi vil bare videre, ikke også? Og i virkeligheden tror jeg, at nogle af de samtykkeregler, vi har haft, har ført til, at vi har tilladt langt flere. Altså intentionen med cookies var god, vi vil have, at vi har kontrol, men sagen er, at vi har endt med at sige ja til cookies i langt, langt større omfang, end vi ville, hvis vi havde forstået det. Det er sagen. Der kræver vi, at det skal være meget forståeligt og simpelt, når vi skal give samtykke. Og det er en af de ting, vi kommer til at kigge meget direkte på i håndhævelsen af reglerne. Hvis ikke det bliver ordentligt, så er det en ommer, så skal de omgøre det, og ellers risikerer de forbyder for det, fordi du har fuldstændig ret. Det skal være enkelt, det skal være overskueligt, ellers har vi har ikke en kinamands chance for at finde ud af, hvad der er op og ned i det her. Og når vi nu lægger så meget magt over til os i forhold til at sige ja og nej, så skal vi også kende til konsekvenserne. Tusind tak for jeres mange, mange, mange gode spørgsmål. Det var super spændende at snakke med jer. Jeg håber, at I har fået en større indsigt i hele den her EU-arbejdet med kunstig intelligens. Og hvis der er nogen af jer, der har nogle spørgsmål, så er I meget velkommen til at skrive til mig også på mail, så vil jeg svare der. Det blev det sidste ord fra den her debat. Tusind tak, Christel, for rigtig, rigtig dejligt svar på spørgsmål, og tak for at give os et vigtigt indblik i det arbejde, du sidder med. Tak til deltagerne for rigtig gode spørgsmål. Send endelig spørgsmålene afsted, så skal vi prøve at omfatte en mail til Christel, hvis der skulle mangle nogen, men jeg tror faktisk, vi er nået til bunds i alle spørgsmålene. Hvis vi sad inde i en ordinær sal, så ville vi alle sammen kunne give Christel en ordentlig hånd, men det har vi også fundet en måde at gøre på online, så hvis vi alle sammen unmuter vores telefoner og giver et lille Zoom-klap. Og tusind tak igen, Christel. Tak for det. Ha' en rigtig god dag alle sammen.